Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sandal fra Riger. Her vil fat i en rigtig god sandal, lavet i et sort materiale, hvor der er lavet en flot roset her foran. Ser meget flot ud, når man får sin fod ned i den. Rummer godt i bredden, og den er lige til at tage på, fordi de to remme her er lavet i elastik, så man hopper bare i den, og den har altså godt hold på foden. Hvis vi ser fra siden, kan vi se, at den har kilehæl, plateau hernede foran, så den føler sig altså ikke så høj at gå i, som den ser ud. Materialet her under sålen giver efter, når man går, så den er lidt støddæmpende. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.